se, hvor hyggeligt det er. Hvad er det fede, Hyggelig? Det hedder en red latte. Det er rooibos-te, men de laver den som om, at det er en kaffe. Nej, hvor sjovt. Wow. Hvad er det? Så det her, det er noget, der hedder mouthful pudding. Så fordi det er kristne, der har stedet, så har de lavet sådan, om aftenen, så har de lavet sådan et praise and worship. Har du set det billede der? Det ser altså ret vildt ud. Det er ikke fordi, det er særligt dybt. Oh, yeah.